Hej, jeg er taget ud på AG for at finde ud af, hvad eleverne mener, der er god stil. Jeg kan godt lide at gå her på AG, fordi her der får man lov til at udfolde sine kreative evner. Hej, her på AG er vi rigtig gode venner. Vi har et kanon godt fællesskab, og vi kan alle snakke med hinanden. At vi her på AG er motiveret til at være aktive i timen. Jeg synes, det er helt vildt fedt at gå herude på AG, fordi man finder så mange forskellige kilder til sin inspiration.